Jeg skal fortælle noget om Lorentzen. Jeg fortæller lige lidt om min egen baggrund først, som altså ved at være født der, ikke? Og det er, at jeg er født i 46, og her kan I se, jeg er faktisk født i det hus der, imellem Yderhegn og Ringmur. Heroppe på første salen, i forlængelse af Ringmuren, det var inspektørboligen på 420 kvadratmeter. Der flytter mine forældre op senere, der er vi heldigvis flyttet hjemmefra, også fem børn, så der var plads til dem. Selve Lorentzen, som er temaet for den her dag, det er, at han her har lavet hans generalieblad her. Og det er, han sad fængslet i 36 år, 8 måneder og 25 dage. Han har besøgt både Nyborg, Vridsløse Lille og Horsens fængsler. Diverse arresthuse og landet over. Børnehjemmet Godt Håb, det vil vi også her på Frederiksberg, ikke? Ja. Var han i 3 år og 6 måneder. Så var han på optagelseshjemmet siden over ved Odense. Og så har han været på drengehjemmet Broskov Gård ved Horsens. Og så har han været på en institution i Vestjylland, der hedder Lyng, hvor han også har været i 3 år. I alt har han været indsat på diverse ejendomme i 45 år af sit liv. Han blev 61. Så man kan sige, at det offentlige, de har virkelig taget ham til sig på en eller anden måde. Hans mor og far, de blev skilt, da han var 3 år. Han får også en søster, og faren var kleinsmed på BRV, og men han var lidt fugtig, meget fordrukken, hvis vi nok kan se det sådan. Så de blev skilt, og så det er en af årsagerne til, at han kom på børnehjem, at moren havde simpelthen ikke råd til at brødføde ham. Han kom til Horsens første gang i 24, og bliver løsladt i 29, så er han inde igen så kom for hans dom i 26, og bliver løsladt igen i 36, og så er han indsat igen. Han får simpelthen en karriere i Horsens fra 1924 indtil han dør. Sådan ser fængsel ud for oven, og se, det er et nyere foto. Jeg er vokset op inde på selve arealet. Og det er sådan, at Lorentzen, han sad ofte op på fjerde sal og kiggede ned og kiggede ud. Og da jeg bliver født i 1946, der er der faktisk, der fængslet er bygget til at kunne rumme 350 fanger i enkeltmandsceller. Det er bygget i 1853 og blev afløst af det her Tugt Rest og Forbedringshus i Viborg. Og så det lukker langsomt. I 1880 blev det lukket helt ned. Så sidder de i Horsens alle sammen. Men da jeg bliver født i 46, der er der ikke bare 350 fanger. Nej, der er 500 fanger. Det er lige efter besættelsen. Det er i retsopgørets allerførste tid. Nogle af cellerne sad i 2 og 3 mand. Og en celle er, den er 7,2 kvadratmeter. Så der har været tryk på. Der var 4 kategorier af fanger. Der var de almindelige kriminelle, så var der de særligt dømte efter den særlige straffelov, altså landsforræderloven, kaldte man den i populær tale. Og så var der de særligt dømte tyske krigsforbrydere. Dr. Werner Best, Panke, Bovensiepen, de sad faktisk også i Horsens. Og så var der lige en hel afdeling heroppe på oven med sikkerhedsforvaring, eller psykopaterne, som vi også kaldte dem. De sad også i Horsens. Det var nok de farligste af dem. I starten, da fangerne kom også udenfor og ordnede have og ordnede vores hus, og der var et lille landbrug herude bagved. Men altså, vi har aldrig nogensinde været bange for dem. Vi har aldrig været bange for dem. Aldrig. Og det var heller ikke de farligste. Det var ikke voldsfolk, der kom udenfor af børnelokker og sådan noget, vel? Altså, vi var vel nogle 10 børn på arealet, så vi var ikke bange for dem på noget tidspunkt. Vores mor har godt nok sagt til os, I må aldrig nogensinde spørge om, hvad mændene har lavet. Min mor kaldte dem for mændene. Så det gjorde vi da. Hvad har du lavet, sagde vi til dem. Og de har lavet en af samme forbrydelse alle sammen. De har kørt over for rødt lys. Nå, siger jeg så, hvad fik du for det? 8 år. Det var sandelig en hård dom da. Men det affandt vi selvfølgelig med, fordi det var deres forklaring på, hvorfor de var der, og jeg var her. Men på et tidspunkt kunne jeg godt se, det var måske lige hårdt nok med alle de domme. Og da jeg kom frem i 50-51, hvor mange lyskrydstår der var i 1949 eller 45. Jeg var inde på Rådhuspladsen på den der hed Stoppenålen, ikke? Så det ikke blev været flere, men i Horsens kom det første i 1954. Men altså, det var deres dom for at fortælle, hvorfor de var der, ikke? Og jeg finder også ud af til senere, det var ikke bare det. Der var også mange af de her øgenavne. Der var en, der hed Kuffert Karl, og Sydfrugten, og Dansemusen, og Kartoffelfarmeren.
Ham der kuffertkarl, han kom selvfølgelig her fra København. Han har stjålet kufferter. Så han havde fundet den fidus. Han havde fået fat i sin kasket, hvorpå der står drager på. Og så et blåt forklæde. Nu kan jeg se de fleste af jer, der sidder henne på jeres hårfarve. Det kan jeg se, I ved godt, hvad en drager er. Og han holdt til ind på hovedbanen. Og når konerne de kom op fra Jylland og Fyn med deres store kufferter, så stod Karl nede på perronen. Jeg skal ikke lige hjælpe fruen med kufferten. Så tænkte de, sådan elskværdig mand. Ja, det er lige 50 øres, altså. Så fik han pengene og puttet den i lommen. Så tog han deres kufferter, gik i forvejen og løb med dem. Altså, det er altså irriterende, hvis det er helt rent tøj. Men hvad havde han ud af det? Ja, det havde jeg kigget i hans papir. Altså, i hans strafferetikregister. I starten fik han smådommen på 2-3 måneders fængsel. Men tillagde ham forskellige motiver, eller et motiv. Det var seksuelt motiv. Man mente, han iklædte sig noget laksefarvet dameundertøj, som var gængs i de år. Og var der så et spirella-korset, så var det da helt fint, ikke? Men som sagt, mere end 3-4 måneders fængsel kunne det ikke give. Men til sidst, den 6. gang, han kom ind på Nytorv i byretten og skulle dømmes, så siger dommeren til ham, de er jo psykopat, mand. Så rejste han op, ja tak, så er man trods alt noget, sagde han. Så bukkede han. Så blev han sendt ud til en psykiater. Og det er det værste, der kan ske. De finder altid et eller andet. Så blev han idømt det, der hedder psykopatforvaring, eller sikkerhedsforvaring, og sad inde. Altså, og den er tidsubestemt, den straf. Det får sådan en straf for Lorentzen også senere hen, og vi også sikkerhedsforvaret senere hen. Så det er altså en forfærdelig dom, men de var der. Ham her, Lorentzen, der er det første billede af ham fra Horsens. Det er fra 1938, 36, der er 24. Det er fra 38, det her. Hele fængslet er sat til med tremmer. Fangerne kaldte det for svenske gardiner. Det er fordi, det er primært svensk Eskilstuna-stål, ikke? Og så er det så, at Lorentzen, han lavede faktisk engang en graffiti op i sin vindueskarm, oppe på 4. sal. Der skriver han følgende. Læn dem ikke ud. Men ved I hvad? Det er jo hærværk imod statens ejendom. Altså graffiti, det er jo en alvorlig forbrydelse. Så han blev idømt 2 dages straffearrest nede i kælderen på vand og brød. Så satte de ham ned i kælderen, hvor han blev isoleret fra fællesskabet. Og det var da modbydeligt og skulle ikke være sammen med andre i 2 dage. Der sad han og kukulurer ned i 2 dage. Da de løslede ham dernedfra, så har han lavet en ny graffiti, hvor han har skrevet på væggen, ensomhed er den eneste glæde, man ikke kan dele med andre. Så fik han 2 dage mere. Så I kan godt høre, at han har ikke været... Altså, der er ikke meget humor i de folk, der har gjort det her, vel? Så blev han løsladt den 9. marts 1945, og det er den politiløse tid. Det er den politiløse tid. Der sker så det, at han siger, at han nok skal opføre sig ordentligt alt muligt. Han får faktisk i 1936, da han kommer ind dengang der, og i 38, der bliver han faktisk idømt sikkerhedsforvaring. Fordi han er sat ind siden 1913, også i andre fængsler. Så man tænkte, nu gad vi simpelthen ikke ham rendende ude mere. Og sikkerhedsforvaring, eller psykopatforvaring, den er tidsubestemt. Og det er en, som det frygter alle fanger. Men der fik han viklet sig ud af det i 38-36, og får lavet dom til 6 års fængsel. Og så løslader de ham igen i 45. Og så siger de til ham, nu skal du opføre dig ordentligt. Ja, han skal nok lade være med at lave narrestreger. Og det ender så med, at det er en politiløse tid. Han går omgående i gang med noget sortbørshandel. Ja. Og så får han også noget spiritus, så det kan han ikke tåle. Og så bliver han helt tovlig, og så får han også nogle damer, og der, så det koster jo penge. Så det ender med, at når han bliver fuld eller halvfuld, så laver han simpelthen nogle indbrud, og så fanger de ham igen. Han bliver faktisk anholdt allerede i 1945, det kommer lige tilbage til. Men det her, det er før jeg blev født, som sagt. Som sagt, jeg er født der, i det hus der. Og jeg er døbt op i fængselskirken, fordi i fængselskirken, det var nemlig også vores sognekirke. Det er sådan, at det er nok det smukkeste rum i hele fængslet. Det er simpelthen fængselskirken. Prøv lige mærke til, der er ikke tremmer på vinduerne her. I kan se det her. Der skal ikke være tremmer for i Guds hus. Det er faktisk godt tænkt i 1840'erne, da man bygger fængslet. Man kunne også roligt gøre det, fordi vinduerne sidder cirka 4 meter op. Og kirken ligger op på anden sal i en mellembygning. Så skal man ud af de vinduer her, så skal man virkelig have vores herres hjælp. Og meget bekendt er der ikke, der er sluppet den vej ud endnu. Skibet her og alt interiøret, det er lavet af fangerne selv. Og hvad hedder skibet her? Det hedder Håbet.
Det kan næsten ikke hedde andet det her sted end håbet. Men som sagt, her bliver jeg døbt den 17. november 1946. Og nu ved jeg nøjagtigt, hvor mange kirkegængere, der var med til min barnedåb. Det er ikke sikkert, at I har styr på, hvor mange, der var med til jeres. Der var 190 til min. Ja, hvordan kan jeg vide det? Jo, det var mødepligt. Fangerne skulle gå i kirke om søndagen, og der var næsten 550 fanger på det tidspunkt. Og der var kun plads til maks 200 fanger i fængslet, eller i kirken. Så der var tre gudstjenester hver søndag, fra 9, 10 og 1 kl. 11. Og der var sat ekstra bænke op bagved, op. De stod op. Der var tætte flokke af folk derinde. Og den 17. november 1946, der kommer jeg anstigende med min mor og far, større søskende, onkler og tanter, og hvor det ellers kom rendende for at få et gratis måltid mad de her år. Og fangerne, de gjorde store øjne. De anede jo ikke, hvad der skulle foregå, men pludselig er der en barnedåb i den her mandsverden. Og da de kommer ned på cellerne, så skriver de hjem til deres familie, hvad de har oplevet den her dag. Det er sjældent, de oplever noget i et fængsel. Jo. Fordi det er jo ikke et oplevelsescenter. Men altså, den her dag, det var helt specielt. Så de går ned og skriver til dem. Dengang var der også brevcensur i fængslet. Og min far, han siger så til dem, der øver brevcensur, at hvis de skrev noget om min barnedåb, så måtte de meget gerne skrive det af. Det er der faktisk 122 fanger, der gør. For sådan skulle de ellers skrive. Og jeg har faktisk fået alle de citater, der var. Jeg har lige taget et par stykker med, så I kan se det. Der er en her, der hedder B429. Og her står, i dag havde vi barnedåb i kirken. Det var viceinspektørens søn, det gik ud over. Hvad han kom til at hedde, det har jeg glemt. Men han var helt rolig. Gav ikke engang et bjef fra sig under dåben. Det har været en stor oplevelse for ham, det kan jeg godt sige. Og her er en, der hedder 611. Det er en helt ung gut, der har skrevet det her. Jeg overværede i dag en barnedåb. Det havde jeg ikke ventet, at skulle opleve her. Men det er vist også sjældent, at det sker for viceinspektøren. Vi er fem søskende, det synes jeg måske nok. Det var en lille dreng. Han kom til at hedde Niels Ole. Det er meget sødt skrevet, ikke? Lorentzen, tilbage til Lorentzen. Han kommer ind igen, faktisk. Han bliver løsladt 9. marts og anholdt 28. august. Det er jo ikke ret lang tid at være ude, vel? Og så kommer han faktisk først ind i den 17. marts 1948. Først der kommer han ind igen. Og det her, det billede af ham, der kan I se, nu får han en sikkerhedsforvaring. Han får simpelthen en psykopatforvaring, kaldte man det i populært tale. Han protesterede kraftigt, men han kom ind her. Og den er tidsubestemt. Og da han kommer ind, der er han, som personale, de skriver i nogle rapporter, han er meget ked af det. Det tror jeg, der pokker. Det er jo fuldstændig udsigtsløst at sidde i fængsel, ikke? Det er nok i forvejen, men det er rart at kunne se frem til 5 år, frem for uendeligt. Det kan man ikke, vi kan forestille jer. Men det er han i hvert fald meget, meget ked af. Så han tænker på, hvordan søren skal jeg slippe ud af det her? Han er stukket af mange, mange gange fra Horsens. Også fra alle mulige andre fængsler. Plejedomsplejens fængsel her i København blandt andet. Og flere andre steder, han stukket af fra. Men han var kendt for ikke at kunne lide at være her. Selvom han kom igen og igen. Men altså, han begynder nu her i 1948 at spekulere på, hvad søren skal jeg gøre. Han er over ved at faktisk min lille søsters barnedåb. Og der siger min far også, at det klipper de der citater fra. Og der skriver han til min søster, eller i hans brev står der, han hedder med S36, det er Lorentzen. Tænk, i dag havde vi barnedåb i kirken. Jeg sad lige frem og følte mig ude. Han tænkte ikke på anden at komme ud, jo. Så det er da helt filosofisk, ikke? Men altså, han får i 1948, lige efter han er blevet indsat, der får han en bog, den mest solgte og mest læste bog i 48 og 49. Den hedder Den Trojanske Hest. Og den handler om nogle engelske krigsfanger i tysk krigsfangeskab, som via en plint som trojansk hest graver sig ud under hegnet og væk af han. Det synes Lorentzen, der var en fantastisk bog at læse. Det var da virkelig fantastisk. Den gik igennem censuren. Der var ellers censur på alle de bøger, som de skulle læse. De måtte ikke læse Morten Koch. Ja, det lyder da helt fantastisk. Morten Koch må man ikke læse. Jeg ved ikke, om bibliotekaren vil ikke have den, fordi de mente ikke, det var lødigt nok. Men det var en anden årsag til, at fangerne ikke måtte læse den. Det var fordi Morten Koch, han fik klemt pigerne med op i højet, jo. Og det gav jo fluer i hovedet på de her mænd, jo.
Derfor var Morten Korch bandlyst. Men den der måtte de godt læse. Det synes jeg, der er et paradoks, ikke? Men altså, den synes han var fantastisk, den spændende bog. Sådan en tunnel kunne han godt tænke sig at grave. Men det er lidt upraktisk at bo på fjerde sal, når man vil grave en tunnel. Det kan I godt regne ud. Men han begynder nu at regne ud, hvad han skal gøre. Han vil gerne ned i kælderen. Her nede i kælderen, der er der kælderceller. Det er nemlig enkeltmandsceller. Han bor op på fjerde sal sammen med en anden fange. Der er så mange fanger her nu, at de bor to i cellen. Så han forbereder nu, han gerne vil ned i kælderen. Det er gamle celler, der ikke har været i brug siden 1930. Indtil 1930, der havde vi prylestraf i Danmark. Vi havde også dødsstraf. Og ved halshugning indtil 1930. Den afskaffede man i 1930. Også prylestraffene, mørkearrest og flere andre middelalderstraffe blev afskaffet i fængslerne. Og derfor, det foregik alt sammen ned i kælderen. De blev lukket af, men genåbnet igen i 1945 som enkeltmandsceller, fordi der var så mange fanger her. Det er en sydfløj hernede i kælderen, ikke? Og heroppe er der kontorer, ovenpå er der værksteder og alt muligt andet. Han forbereder sin flugt i hele 1948. I 1949, den 3. eller 4. januar, får han besked af gangmanden, som går rundt, han er en medfange, som går rundt nede i kælderen. Han siger nu til Lorentzen, nu er der to celler ledige nede i kælderen. Nemlig celle 7 der og celle 5. Sådan ser cellegangen faktisk ud den dag i dag. Og her er kældercellen. Fangerne kunne spørge om, eller anmode ledelsen om de kunne få lov til at blive flyttet fra fjerde sal og ned i kælderen. Det gør Lorentzen, han indgiver en begæring. Så er det min far, han kommer til at tale med 4. januar 1949. Og så spørger han min far, jeg vil gerne anmode ledelsen om at få lov til at blive flyttet fra fjerde sal og ned i kælderen. Hvorfor vil de gerne ned i kælderen? Jo, jeg vil gerne ned i en kældercelle og have ro, sagde han så. I en enmandscelle. Hvad skal det sige? Jo, jeg bor sammen med en anden op på fjerde sal. Han både snorker og taler i søvne, og vi trænger sådan til at få ro, siger han så. Så siger min far, det her med bevilget. Så siger han lige det, han går ud, så siger han til min far, jeg kunne vel ikke få et lille bitte ønske mere opfyldt. Hvad er det, siger min far? Jo, jeg kunne vel ikke få celle 7, den der, i stedet for celle 5. Hvorfor vil de gerne have celle 7? Jo, fordi der er kun én nabo, der kan signere mig. Fordi her i midten ved celle 5, der er der nabo på hver side ved celle 7. Der kan I forestille jer, at trappen går op til højre her. Så der er kun én nabo. Min far, han resonerer som så, at en mand, der kom så trofast igen, kunne godt få sin ønske opfyldt. Så han får det der, 5. januar 1949, bliver han indsat i celle 7 i kælderen, og det er den det her. Det er ikke ham, der sidder her, det er en, der hedder Åge Egholm, en vagtmester, som i øvrigt er manden bag hele fængselsmuseet op i Horsens i dag. Her kan I se, sengen er slået op, der er toilet, der er håndværk, der er bord og stol. Hvorfor er der toilet herinde? Jo, fordi i gamle dage kunne man idømme mand, for eksempel 10 slag pisk, og så bagefter kunne man få 10 dages mørkearrest, også hvis man ikke kan opføre sig ordentligt, på vand og brød. Og hvad skal det sige? Jo, så satte man sådan den der lue på indvendig, og den der lue på udvendig. Det satte man på. Og så lagde man vat omkring jernlågen udvendig. Så var der totalt mørkt inde i cellen. Så sad manden derinde, og så om natten, så smed man brød ind på gulvet til ham. Fordi man behøvede ikke at lukke ham ud på toilettet. Ja. Det var der inde i cellen. Ja. Derfor er der toilet herinde. Der var vand her også. Ja. Så efter 10 dage, så var sådan en mand jo fuldstændig kuppelskør. Og ikke kunne orientere sig i 10 dage. Det bliver afskaffet i 1930. Det er derfor, der er toiletter inde på alle cellerne hernede. Samme aften, han bliver indsat, der hænger han sit tøj op ude på gangen. Det skal han nemlig gøre. Fange nummer 36, det står ude på gangen her. Og der er sådan en lille kikhul også i døren. Samme aften begynder han på sin flugt. Han gør det. Han begynder at skære bagklæden ud på det her skab. Med en kniv. Og det bliver han ved med at gøre, indtil den løsner sig. Så kan han trække den ud i bagklædningen og hylden. Så er han inde ved den bare væk. Så tager han en stoppenål. Han har arbejdet tidligere op på skrædderværkstedet. Der er et meget stort skrædderi på fængslet, hvor man syer alle statens uniformer. Så tog han en stoppenål. Han er sat på en pind og pøllet pudset ud mellem hver enkelt mursten. Og det gør, at han trækker dem ud en efter en. Og da han så er kommet igennem, så kommer han ned i hullet. Under trappen jo. Det er jo derfor, han gerne vil have den celle her. Det er nogle tegninger, han selv har lavet det her. Og her kravler han ud hver eneste aften. Så kravler han ud, men før han kravler ud, så lægger han nogle puder ned under sin dyne.
Fordi hvis de kigger ind til ham, så ser det ud, som om han ligger og sover. Og man vækker jo ikke en mand, der sover, vel? Så han kravler ud under hulrummet. Her kan I se, her kommer han ud, her der er hullet. Inden fra cellen. Og så ligger han ud under trappen her. Så vil man selvfølgelig sige, er der ikke noget personale på arbejde? Jo. Der er masser af personale. Der er 20 mand på arbejde hver nat. Selvom det er 550 fanger, så er der 20 mand passe dem. De er jo låst ind alle sammen, jo. Men de 20, der er to, der sidder nede på et centralt vagtmesterkontor. De andre går rundt to og to og holder øje med ildebrand, sygdom og flugtforsøg. Og ildebrand er det, man frygter allermest. Men der er faktisk to betjente, som går rundt herovre i sydfløjen. De starter op på loftet, trækker et kontrolur, men hver gang de kommer ned til en etage, går hjem til alle værksteder, alle kontorer, og til sidst der ender de hernede. Og så kigger de ind til Lorentzen hver gang, det har de fået besked på. De kender hans trang til at stikke af. Han ligger altid og sover. Han bliver lige vinget af på sin blok. Han sover, siger de så. Nej, det gør han ikke. Han ligger herude under trappen. Da han er kommet forbi her, betjentene, så har han 5 kvarter, inden de kommer igen. Det er runderingen, der tager 5 kvarter. Så snart de er væk, så piller han et fodspark og et trin af inde fra hulrummet. I kan godt regne ud, at han har kun en stoppenål, jo. Og der, han mangler faktisk 18 meter, inden han er ude nu. Han kravler faktisk ud på gangen. Og så, nu er der fri bane, jo. De kommer ikke før om 5 kvarter. Så render han op ad trappen her, helt op på loftet. Fordi han skal bruge noget værktøj. En stoppenål er ikke nok til at komme ud med, vel? Og der er 18 meter, inden han er ude. Deroppe på loftet, der ligger nogle hakke og nogle skovle og nogle spade. Gamle senge på en brædder. Alt, hvad man skal bruge til at grave en tunnel, ligger op på loftet. Hvad sådan? Hvorfor ligger der hakke og skovle op på loftet? Jo, fra 1901 til 1940, der sendte man hver sommer 20 straffefanger fra Horsens med tog, men hakke på skulderen, fra Horsens til Herning. Så gik de fra Herning station ud til det her Gedhus Hede ude ved Karup. Og der var ikke bygget noget som helst, jo. Så gik de derud, og så brækkede de heden op og planter det, der hedder Gedhus Plantage for Hedeselskabet. Der er faktisk 5 store plantager i Vestjylland, som er lavet af fangerne i Horsens. Og til 1. oktober, så går de ind til fængslet igen og hænger redskaberne op på loftet. Lorentzen tænkte, de hænger garanteret op endnu i 49. Ganske rigtigt, de lå op endnu. Han tager noget med ned og tager nogle brædder med ned og putter det ned i hulrummet under trappen. Nu er der selvfølgelig nok nogen, der vil sige, er der ikke låst her? Jo, der er ikke andet end låste døre overalt, hvor man kommer frem. Han har lavet sig et komplet sæt nøgler til hele fængslet. Det er et meget gammeldags låsesystem, man havde i fængslet fra 1840'erne. Han kan se betjentenes nøgler, så kan han slibe dem efter i en spiseske. Han laver sig det her, det er stoppenål, der er sat på en pind, han kan bruge til at pusse. Så laver han sig, jeg tror, der er 15 eller 20 forskellige dirke, han laver. Og I kan se, det er jo fantastisk flot håndværk, det her, ikke? Som man selv siger bagefter, det var da et held, de ikke brugte 3 tårn sølv, fordi det bøjer jo. Og jeg kan se. Og her, det her, det hænger op i skabet. Det hele eksisterer den dag i dag. Han laver så også en olielampe, fordi den største fjende i sådan en tunnel, det er simpelthen iltmangel. Derfor får han fat i en syltetøjsglas, og så stjæler han en olielampe, også på skrædderstuen, med symaskineolie, og sætter vand i toppen på den. Så har han en glimrende lampe med en væge ned i. Og det kan han bruge her, fordi når så lyset bliver mindre og mindre ind i tunnelen, så skal han sørge for at komme tilbage igen. Fordi det er iltmangel, så skal han trække frisk ilt med ud igen. Det her, det er faktisk genialt. Alle de ting er her den dag i dag. Der er en, der har spurgt mig engang, hvordan søren har han fået fat i alt det. Så det kan man sige, det ved jeg ikke noget om. Det eneste, jeg kan sige med 100% sikkerhed, det er, at han ikke er kommet ærligt til noget af det. Men der er andre, der selvfølgelig har hjulpet ham med en eller anden måde. Organiseret det, som det så smukt hedder, ikke? Men altså, nu kan han gå i gang. Det tager ham 11,5 måned at lave tunnelen. 11,5 måned, det er et kolossalt stykke arbejde, det her. Og manden ikke blevet en kriminel, så han blev en ingeniør. Så har måske haft storbæltstunnelen allerede i 30'erne. Men hvem ved jeg? Men altså, I kan se her. Hvordan skaffer han sig af med jorden? Ja, i starten, der laver han 2 ladersposer, som han fylder op hver aften med 3,5 kilo sand i hver, og sætter et snørebånd i, så der er en sløjfe på den. Den spænder han på indersiden af låret.
så bunden vender nedad, altså åbningen nedad. Og så går han på hver eneste morgen, fra klokken 6 til klokken 6:30 om morgenen, er der gårdtur. Der har han 7 kilo sand med udenfor. 3,5 kilo på hver inderside af lort. Og så de patienter har nok troet, at han har fået punkbrok, siden han gik så underligt. Ikke? Så trækker han i snoren. Så løsner han sløjfen, og så løber sand ud mellem bukserbindet på ham. Han må for Guds skyld ikke stå stille. Han skal gå rask frem og tilbage hele tiden. Så er der ingen, der opdager, at han smider 7 kilo sand hver eneste dag. Det gør han i 11 måneder. Det er 330 dage. Det er bare ikke nok. Fordi sådan en tunnel giver meget jord. Så han er på loftet 3-4 gange hver uge. Og der har han 50 kilo sæk med op på loftet. Som han smider op på gulvet. Som han selv siger, de går ikke engang rent deroppe. Ja. Og deroppe der henter han ekstra brædder til afstivning af tunnelen. At der er ikke nogen, der opdager det her, det er simpelthen... Det fatter jeg simpelthen ikke. Det fatter politiet i øvrigt heller ikke. Så efter hans flugt, så har afhørt politiet faktisk en masse af de indsatte, eller ansatte, ikke indsatte, dem, de blev også afhørt. Men alle det fængselspersonale, om ikke de har hjulpet ham, men der var ikke nogen, man kunne ikke finde nogen beviser for noget som helst. Så han er ved ene om det, sagde han også selv, han var. Den 20. december 1949, der er han faktisk kommet ned ved at komme igennem over inspektørens kartoffelkælder, over i frontbygningen. Der får han besøg af fængselslægen. Og lægen kan ikke forstå, han har tabt sig 15 kilo. Han var en meget, meget mager mand i forvejen. Og det arbejde, han skulle udføre, var ikke fysisk anstrengende. Han skulle sidde og folde kuverter inde i cellen. Og det kan jo ikke sige, at det var fysisk anstrengende. Det er bare et stykke papir, man folder. Så det fattede han simpelthen ikke. Den 22. december om morgenen har man et ledelsesmøde kl. 8. Der er inspektøren med, og min far, viceinspektøren og overvagtmesteren og flere andre ledende medarbejdere, plus lægen. Og lægen har startet med at sige, at fange nummer 36, Carl August Lorentzen, har nu tabt 15 kilo. Og han bliver nu meget nervøs over hans kolossale vægttab. At han mener faktisk, at det er ved at være livstruende. Og han mener sådan set ikke, han længere vil tage ansvar for hans situation. Og han tror, at det er kælderens skyld. Hvad det øvrigt også er jo. Det er jo kælderens skyld, ikke? Så derfor forlanger fængselslægen, at han bliver flyttet fra kælderen op på 4. sal per omgående. Så siger de andre, det er i orden, vi kan flytte ham. Min far siger til de andre, jeg har lige fået en seddel her til morgen, at han gerne vil tale med mig, eller med ledelsen. Ham skal jeg nok snakke med kl. 11, når han kommer. Kl. 11 kommer han ind på min fars kontor. Så siger min far til ham, hvad ved de nu? I kender godt sådan nogen, der kommer rendende hele tiden. Det er så irriterende, ikke? Nu er det 11,5 måneder siden, der var det sidste, ikke? Så siger han, jeg vil gerne anmode ledelsen om at få lov til at blive flyttet op på 4. sal. Han kan ikke vide, at de 3 timer i forvejen har besluttet at flytte ham. Det har han ikke nogen kinamands chance for at forstå. Eller finde ud af. Så siger min far, hvorfor vil de i grunden gerne flyttes? Jo, siger han, så der er så mørkt det i kælderen. Og nu er det snart jul, og julen er jo lysenes fest. Og jeg vil gerne op på 4. sal og kigge ud over Horsens bys fantastiske julebelysning. Allerede der burde min far have været mistænksom, fordi den var ikke ret fantastisk. Altså. Så siger min far, det her med bevilget, så bukker Lorentzen og ønsker min far glædelig jul og går. Lorentzen kender godt arbejdsforholdene i sin fængsel. Man bliver ikke flyttet i kostbar arbejdstid. Men han skal først flytte næste morgen, når de andre går på gårdtur. Så snart man bliver låst ind om aftenen, det vil halv 9-tiden, og lyset bliver slukket, så piller han hylden nu for sidste gang, render ud i hulrummet og sætter hylden på plads igen ude for hulrummet. Så løber han, eller kravler han over her. Inspektøren bryder op på første sal og ned i hans kælder. Jeg har faktisk en tegning her, politiet har lavet. Den er meget, meget god at se. Herover er hulrummet under trappen. Her går han, kravler han. Den tunnel ligger cirka 1,5 meter under forhaven. Her kører ingen biler. Det er også hans held. Så kommer han op herover. Han har ikke adgang herop til, hvordan Søren han kunne beregne det. Det ved jeg ikke. Men altså, han kunne selvfølgelig se det heroverfra. Så kommer han op over i kælderen, og så snart han er over i kælderen, er han godt klar over, at nu er han i civilt område. Fordi der er dørhåndtag på indersiden af dørene, ikke? Og så kommer han op herover, her kommer det inspektørens kartoffelkælder. Så kravler han ud af døren, og kravler over en lille mur her, løber ned og klipper hul i det yderste hegn, det var meget nemt. Løber ned i noget, der hedder Vestergade i Horsens, stjæler en damecykel og kører sydpå ud mod Vejle. Han kører ikke mere end 2-3 kilometer, så kommer han ud til noget, der hedder Ølsted. Der kører han ind til højre, ind på Ølsted Nørregård,
hvor han smider cyklen ind på en mark. Dengang var der kostal herinde. I kan også se, det er nyere billede, jeg har taget. Så kravler han ind op på hylloftet, op over kostallen. Og der falder han i en dødlignende søvn. Er der nogen, der er trætte, så er det Carl August Lorentzen. Han har ikke sovet i 11,5 måned. Næste morgen klokken 5:30 starter livet på fængslet. Morgenbetjenten går hen og låser alle dørene op klokken 5:30 og trækker ned i snorene. Så skal fangerne fra 5:30 til klokken 6 gøre morgentoilet. Og klokken 6 bliver de afhentet til gårdtur. Dem, der skal flytte, skal stå ude på gangen med deres vadmelsæk. Og så kommer der en mand op fra fjerde øst eller vest, hvor de bor henne, og henter ham. Morgenbetjenten han har låst alle dørene op, så går han tilbage for at se, om de er stået op. Det er de alle sammen, undtagen i celle 7. Han ligger guddødme og sover endnu. Morgenbetjenten han bliver fuldstændig tosset. Jeg går ind og river dynen af ham. Så er det med at stå op, makker, og river dynen. Så vi kan forstå, ligger bare nogle puder. Han bliver helt sær ved det. Han undersøger træmmerne, de hele. Han aner ikke, hvad han skal gøre. Betjenten får fat i overbetjenten. Overbetjenten får fat i vagtmesteren. Vagtmesteren får fat i overvagtmesteren. Overvagtmesteren får fat i viceinspektøren, som får fat i inspektøren. Sådan er det et halvmilitært system. Ingen tør tage ansvar. Alle går op i systemet. Den overvagtmester, som ringede over i vores bolig, vi boede herovre, min datter, min mor, der tog telefonen. Og jeg skal lige indskyde, at min mor har aldrig været hysterisk. Og hun har heller aldrig været bange for at bo der, hvor vi boede. Den morgen, der blev hun begge dele samtidig. Hun begyndte at skrige af angst, fordi hun havde hørt overvagtmesteren nærmest råbe ind i telefonen, at min far skulle komme over på fængslet med det samme, fordi de var rent alle sammen. Det har han selvfølgelig ikke sagt, men det har hun hørt, min mor. Det er klart, hvis hun hører, der er 550 mand, der er stukket af. Det er jo lidt rigeligt, ikke? Og så tænkte min mor nok, at til de mest gangbesværede, de vil nok kravle ind i vores hus. Vi har både kælder og skunk og alt muligt. Så hun hylede simpelthen som vild. Og så, vi kunne ikke sove jo. Så blev vi sat op og stod vi ude i køkkenet. Så gik min far rundt. Han måtte ikke gå for huset, før han havde undersøgt det hele. Så gik han rundt med en nedfaldlygte. Kan I huske nedfaldlygter? Ja, de giver ikke mere lys end en pH-lamp, gør I der, vel? Men da han undersøgte det hele, der var ikke nogen efter en halv time forløb. Så holdt hun det op med at skrige. Så gik han over på fængslet, og derover der var absolut ikke ro. Inde i Lorentzens celle, det var ligesom en vepserede. Der sad der en mand på Carl Augustes nedslåede seng. Det var den betjent, der havde låst ham inden aftenen før. Han var blevet hentet på sin bopæl, for det måtte være en, der havde låst ham ud. Hvem havde sidst set ham med en nøgle? Det havde aftenbetjenten, som var gået hjem klokken 5 om morgenen, aften- og natbetjenten. Han var blevet hentet på sin bopæl, og han var lige ved at gå i seng. Så blev han brutalt revet med op, og han blev kørt op på fængslet. Og allerede i bilen på vej op på fængslet, der siger vagtmesteren til ham, som hentede ham, du har låst en mand ude. Det er det værste, man kan sige til en fængselsbetjent. Fordi de er jo ansat til at låse dem indene. Han så jo ånden for pensionen forsvinde i det fjerne. Han sad der på sengen der. Det er jo klart, det er fyringsgrund jo. Han sad bare stiget ud i luften og sagde, at det ikke var ham, der havde gjort det. Men der måtte være sket et under. Altså, hvor herre havde blandet sig i det, men det mente de nu ikke, det kunne have sin rigtighed, at hvor herre ville holde med ham. Så de også får fat i fængselspræsten. Han mente heller ikke, det er rigtigt. Og de fortsatte sig eftersøgningen. Og på et tidspunkt er det så mange mennesker inde i cellen, at de ikke kunne bevæge sig. Det stod bare sådan her. Og så var der en betjent, der havde en meget lang arm, han rakte ud, så ramte han lige skabet, så mærkede han på hylden. Hov, den sagde vist løst. Så trak han lige så forsigtigt hylden ud. Haha, han redde den vej. Så opløste hele klumpen der. Så finder de den mest magre, de tilstedeværende. Han udstyrer dem med en lommelygte, og så stopper de ham ind igennem hullet, ned i hulrummet. Så står de op og lytter alle sammen. Så råber han fængsbetjenten, der kom ned i hullet. Det er ikke vor herre! Det er ham selv, siger de så. Oha. Der tror jeg nok, fængselspræsten, han åndede lettet op. For kunne ikke se, at det var vor herre, så skulle han til at skrive Bibelen om så tæt hen under jul. Det har ikke været rart. Så er det så, at Carl August Lorentzen har sat en sæde, nu kommer det nemlig. Det er originalskiltet. Hvor der er en vilje, der er også en vej. Carl August Lorentzen. Og nu skal I prøve at se her. Den hænger her af hullet til tunnelen. Så hængte det lige op over. Det er så frækt, som noget næsten kan være, ikke? Det vagt jo vildt for over det her.
Han kom på alle landets forsider. Han var, hvad man kalder for en mediedarling i dag. Jeg er næsten sikker på, at havde den historie foregået i dag, så er jeg sikker på, at selv Ulla Terkelsen er blevet kaldt hjem. Kan I forestille jer Ulla Terkelsen deroppe i Horsens? Ja, jeg tror, han er. Jeg tror, han er kravlet ind igennem et hul, og du er igennem væggen. Men hun var ikke opfundet på det tidspunkt, vel? Men alle holdt med Carl August Lorentzen. Ingen holdt med politiet. Ingen holdt med fængselsvæsenet. Sympatien var en eller anden på hans side. Og man satte vagtpost op omkring Horsens by. Det var noget, man kun gjorde ved særligt farlige fanger. Og man kan ikke sige, at han var særligt farlig, ham der. Det var han faktisk ikke. Men han havde gjort dem til grin. Det må man aldrig gøre med det uniformerede personale. Så handler de fuldstændig irrationelt, jo ikke? Men han ligger og sover hernede. Den 23. om aftenen, kl. 11.30, der var der ved at være ro på gården, der lister han sig ned i stallen. De har kun 6 jassikører. Og de har ikke fået Marshall-hjælp endnu. Så de har ikke haft råd til at købe en Manus mælkemaskine. Så de blev mælket der med hånden, og der stod 2 mælkejunger klar til afhentning til næste dag. Han tager lige let og låget på de her junger, og tager sit brilletui, og drikker han fløden af begge junger. Hoha, hoha. Sådan noget jassimælk, det er den fedeste mælk, der overhovedet gives. Men det forslog ikke rigtig noget, så han kravlede ud af stallen og gik over i køkkenet. Og der var gjort klar til den store højtid med sylte og flæsk og hoha. Og der var kogt fedt af. Han stak fingeren ned i fedtkrukken og tørrede fingrene af på kanten. Og gik han ud i køkkenet og havde smurt en mellemmad. Så kunne han se, at de var ved at skrive julekort. Så sætter han sig ned og skriver et julekort til fængselinspektøren. Og da han er færdig med at spise, så gik han fra køkkenet uden at rydde op efter sig. Jamen, han ikke været gift, jo. Så kravlede, før han kravlede op på loftet, så løber han lige op i brusen. Det skal jeg faktisk passe på med at sige, for det bliver sat til mig den anden dag, jeg fortalte det. Der har aldrig været en brus i Ølsted. Der var en almindelig købmand, jeg tænkte, ja, det er ikke deroppe der. Så jeg siger købmanden nu, måske er det endelig husk, at jeg ikke siger brusen. Det sagde hun til mig. Der er ikke nogen brus, sagde hun. Så oppe i købmanden, der var der en postkasse. Og så kravler han tilbage og sover videre. Det postkort, det får fængselinspektøren anden juledag. Der står til her fængselinspektør Worm, det hedder han. Statsfængslet. Her. Søndagsbrev. Det ved I godt, hvad det er. Så skrev han, kære her fængselinspektør Worm, de og hele deres personale ønskes en fortsat fredfyldt jul. Carl August Lorentzen. Der blev de fuldstændig hysteriske. Manden var ikke bare farlig, han var jo dødsens farlig, jo ikke? Men som sagt, nu er vi fremme ved juleaften, dag og morgenen. Der starter livet på gården kl. 6. De har 2 kale, selvom de kun har 6 køer. Men de skal malkes af med hånden, og de har det unge kreatur, og de har høns, og de har grise, og de har heste. Så der er sådan set nok at lave for 2 mand. Ja. Kl. 6 gik de ud, og kl. Cirka 6:45 gik husbestyrerinden ned i køkkenet. Hun sov oppe i soveværelset hos gårdejer Ole Jørgensen. Ja, det var en meget familiær stilling, det her. Så fik gårdejer Ole Jørgensen lov til at ligge til 6:45, fordi han havde forskellige bestyrelsesposter, han skulle ligge og hvile ud til. Men da husbestyrerinden ser det svineri dernede, så gav de et gib i hende. Det værste var den der finger ned i fedtkrukken. Det kan de ikke have på den egen her. Så hun for op og vækkede Ole Jørgensen og sagde til ham, har du været nede og taget mad i nat? Nej, det der er den sødeste grød, jeg ikke har. Hvis jeg ville have noget, havde jeg da vækket dig. Det var da nok det dummeste, hun nogensinde havde sagt. Han havde aldrig taget noget af sig selv. Når hun er nødt til at stå op nu, han kalder kalen ind efter morgenmalkningen. Og de havde som sagt 2. Den ene havde de festet fra 1. november 1948, altså for året før. Han kom fra nabobyen Løsning og var god slægt. Så ham kunne det ikke være, jo. Så havde de festet en fra 1. november 1949. Han kom herover fra Sjælland. Jeg er bare alene hans bror. Og fra Haslev. Og han havde simpelthen et arsenal af bandeord, så man havde ikke været nedheden af intermissionsformand Bartoldi. Så, men det havde han i hvert fald ikke været. Men han spiste som en vild og vanvittig hver eneste aften. Men han skulle i hvert fald ikke gå ekstra om natten. Men han nægtede. Da ville skæbne, så ham der fra nabobyen Løsning, han skulle hjem på 3 dages aftalt juleferie. Og han tager hjem, og hvad sker der første juledag, hvor der tager mad igen? Endnu en gang med fingrene i fedtkrukken. Ergo kunne det kun være ham fra Haslev.
Og Ole Jørgensen, han tog fat i ham efter morgenmalkningen, så sagde han, det er dig, der har gjort det. Men han var, hvad man kalder for en hårdnakket benægter. Og Ole Jørgensen, han tænkte faktisk på at jage ham af pladsen. Men så kom han til fornuft, fordi så skulle han selv ud og mælke. Og det gav han simpelthen ikke. Det gav han ikke. Så han ventede til ham, den anden kæl kom tilbage der tredje eller fjerde juledag. Så siger Ole Jørgensen til ham, den anden kæl, ved du hvad, i nat der sætter vi os på vagt ude i køkkenet med to kæppe. Og når han kommer, så gennempryler vi ham simpelthen. Det var han med på ham den anden. Klokken kvart over to sidder de ude i køkkenet. Der kommer der en skikkelse ind. Ole Jørgensen farer op, tænder lyset og skal til at slå alt, hvad han overhovedet kunne. Men så var det ikke ham den anden kæl. Kan I ikke forestille jer, hvor skuffende det har været? Så siger Ole Jørgensen, hvem er de? Så siger Karl August Lorentzen, jeg er en af landevejens farende svende. Jeg tænkte, om jeg ikke huske på en galt stykke mad. Klokken 2:30 om natten. Har de været her i går? Ja, det er mig. Har de været her i forgår? Ja, det er også mig. Har de været hele julen? Ja, det er mig, siger han. Så er de en tyveknægt. Nej, nej, jeg er bare en landevejsrider. Sæt dem ned, så ringer jeg til Horsens politi. Jamen, slip mig fri. Ikke at tale om. Så ringer han til Horsens politi. Og meget ophidset, så siger han, det er Ole Jørgensen fra Ølsted. Jeg vil gerne have, I kommer og henter en tyveknægt. Jeg er fanget på fast gerning. Tag det roligt, herr Jørgensen. Vi er forfærdeligt travlt i øjeblikket. Vi er ude at lede efter Karl August Lorentzen. Men vi skal nok komme, så snart vi har mandskab til det. I sender bare, hold ham bare, det er fint til det så. Så sidder de og kigger på Karl August. Og da det ikke er sagt noget til ham i 20 minutter, så tror Karl August, de er for sure på ham, for han kommer herover fra København. Ikke? Så siger Karl August, er I klar over, hvem jeg er? Ja, sagde Ole Jørgensen. De er en tyveknægt. Ja, men ikke en helt almindelig tyveknægt. Jeg hedder Karl August Lorentzen. Ah, det er godt med dem. Det skal de længere ud på landet med en Ølsted. Det vil ikke tro på. Så siger Karl, det er mig. Jeg siger, nu op med deres pjat. Jeg prøver lige at høre her. Jeg kravler ud af væggen og ned op over i inspektørens kartoffelkælder. Det er godt med dem, siger han så. Det har de læst i Horsens Folkeblad. Nu bliver Karl August desperat. Okay, så tog han. Ved I, hvad det her er? Inde i hans tøj, der var der et lille mærke, som var hans vaskerimærke. Der var en kongekrone op over. Nede under stod det HS, og stod der 36. Og 36 var hans fangenummer. Og HS betyder altså ikke hovedstadens sygehusvæsen. Det betyder Horsens statsfængsel. Og da Ole Jørgensen så det skilt, så havde han læst i avisen, at så han det mærke der, så skulle han være agt på given. Og han går ind og henter Horsens Folkeblad, hvor det her billede er på forsiden. Så børster han det værste halm og hø af ham. Jamen for pokker, det er jo dem, siger han så. Jeg vælger det mig. Det har jeg forsøgt at forklare dem længe. Så tænkte Ole Jørgensen faktisk på at slippe ham fri. Fordi han holdt jo også med ham jo. Men så kom han til fornuft, fordi han sad i sognerådet for Venstre og skulle tænke på sin politiske karriere. I stedet for vækker han husbestyrerinden og siger til hende, vi har fået gæster. Hvem er det, siger hun så. Det er Karl August Lorentzen. Nej, er han her, siger hun så. Så blev hun javet op og skulle smøre mellem til ham. Så ringer han til Horsens politi. Så siger, ja, det er lige Ole Jørgensen ude for Ølsted igen. Det er nu ikke en helt almindelig tyveknægt, jeg har fanget. Det er faktisk Karl August Lorentzen. Så blev der en kort pause, så råbte ham politibetjenten, en vagthævende. Hold ham, vi kommer per omgående. Og omgående er en time og 10 minutter. Nu ved jeg nøjagtigt, hvor langt det er fra Horsens politigård til Ølsted. Der er lige nøjagtigt 4 kilometer. Og de er motoriserede, det er ikke på cykel, vi snakker om, vel? Hvorfor tager det en time og 10 minutter? Ja, det har jeg så undersøgt. Den daværende politimester i Horsens, han hed Vise. Han havde givet en særlig ordre til vagthavene, at hvis man fik færden af Karl August Lorentzen, så ville han gerne personligt med ind og anholde ham. Det var mange år siden, de har haft sådan en berømthed i politikredsen. Og han boede ude nord for byen, nu på noget, der hedder Sundvej. Og inden han blev barberet, for nu skulle han jo i avisen, og han skulle have sin kasket på, ikke? Så gik der det meste af 3 kvarter, og så kørte hele mandskabet ud til Ølsted. Og lige før de kom ud til Ølsted, ud af Vejlevej, så ventede de på politiet fra Vejle. Det man de også tilkaldt. Og så omringer de hele gården, fordi de tager ingen chancer. Og så gik politimesteren med en politibetjent ind i køkkenet, der sad de og spiste. Så siger han, kongen, klokken er nu 4:22 i kongen og i lovens navn, her Karl August Lorentzen, de er anholdt. Så står der politirapporten, hvor til arrestanten rejste sig op, og så sagde han, tusind tak, det var de sandelig længe om. Så bukker han. Så blev han kørt ind på Horsens politigård. Politimesteren havde ringet til en af hans ansatte, politibetjente, som havde foto som hobby.
og bedt ham tage sit fotografiapparat med hen på stationen. Fordi det var mange år siden, de har haft sådan en berømthed i politikredsen. Det er det billede, jeg en af de her har taget. Jeg har skrevet en lille bog om det her. Og jeg har faktisk selv måtte hen og købe alle de her billeder af den her politibetjent. Det vil sige, at han solgte dem til Polfoto, som jeg så har købt dem med senere hen. Det er det, han har taget. I ser, at han har håndjern på. De tager ingen chancer der. I kan nok se, at han ser også noget afpillet ud, ikke? Og her kan I se, der er de sluppet håndjernen igen. Og han går bare rundt her helt for sig selv. Og på et tidspunkt sætter de ham ned i en stol og giver ham serut. Som han selv siger bagefter, Lorentzen, de har noget fedtet. Det var kun en skod, han fik. Men okay, som han selv siger, tobaksrationeringen var ikke ophævet endnu. Det bliver først ophævet i 52. Ja. Og så gør de det, at de kører salatfad frem og kører ham op på fængslet igen. Så sker der det, at da jeg skriver min lille bog her, der vidste jeg ikke, der var en masse breve, trusselsbreve. Fordi gårdejer Ole Jørgensen, han fik nemlig udbetalt den udlovede dusør på 1000 kroner for at fange Lorentzen. I en strøm af anonyme breve blev han beskyldt for at have modtaget Judas penge. Da jeg skrev min bog, vidste jeg godt, der var en masse breve. Jeg kunne bare ikke finde dem noget sted. Så jeg skriver bare i bogen, og der fandtes en masse breve. For nogle år siden, der møder jeg faktisk Ole Jørgensens datter. Og så står jeg og snakker med hende. Så siger jeg til hende, din far, han fik sådan en masse breve der. Dem kan jeg ikke finde noget sted. Jeg har både været på Rigsarkivet og Landsarkivet og Politimuseet her i København. Jamen det kunne jeg godt forstå, at jeg ikke kunne finde dem. Fordi dem havde hun. Har du dem? Ja, og du får dem ikke, sagde hun så. Der blev sendt over 100 trusselsbreve. Det er ikke særlig rart at modtage trusselsbreve. Så spurgte jeg ham ikke, om han kom og besøgte hende. Det måtte jeg godt, så jeg får lov til at sende en kopi af dem. Jeg tager et par stykker med her, så jeg kan se, hvordan det er for noget. Tillykke med blodpengene. Det er meget sådan til forladet, ikke? Det er samme mand, der har lavet de første tre her. Du er en skamplet på det danske folk. Angiver, forræder. Det er noget af det værste, man kan kalde det andet menneske her lige efter krigen. Forræder og angiver, ikke? Den, som graver en grav, husk, død mand slader ikke, kræver Lorentzen fri. Det er samme mand, der har lavet det her. De første tre er den samme mand, de kan se, sammen med rundellen, ikke? Hvordan er det med sangvittigheden? Stikker, da den igen gnier, hævnen er sød. Judas! Snart kommer opgørets time. Og hvad der skal ske, når Ole Jørgensen bliver slået ihjel? Hvor ender han så hen, så han kommer i himlen? I paradiset? Nej. Han ender hist nede. Nede i helvedes evige rødt lødende flammer. Det er det, man kan se her. Så det er da ikke særlig rart at modtage sådan en brev. Det er selvfølgelig meget sjovt i dag, jo. Ikke? Det her, det er fra en sømand, der lå op i Grenå. En finne, som var svensktalende og svensk skrivende. Han har skrevet det på svensk. Han har så oversat det herop. Jeg står her, Judas og kompagni. Den danske statsrette, fordi meddeler, at de og deres usle medarbejdere dags dato har fået udbetalt stikkerpengene. Giv alverdens ondskab og alverdens ulykker må ramme dem og deres i det nye år. Det er ikke nogen særlig rar nytårshilsen at få, vel? Her en anden en. Herr Jørgensen, jeg må have luft over for sådan en nedrig, beskidt politistikker som dem. Herr Jørgensen forbandede hver deres gerning mod Lorentzen og deres Judas-penge. De er værre end et helt grå stikker til sammen fra besættelsestiden. Men vær også sikker på, at hvis ikke den retfærdige Gud straffer dem, så vil nogle dødelige mennesker tage sig af dem. Ops, pas på, at de ikke falder en mørk aften og slår dem så hårdt, at der kun bliver brug for 3 alen jord for den tunnel, Lorentzen gravede med had og usigelig foragt, så 3 kors. Jeg kan også se, det er barske løjer, det her, ikke? Det er den sidste, jeg har med den der. Du, det dumme svindt. Jeg kan ikke stave til svin. S-V-I-N-D, skriver han det. Hvis jeg får fat på dig, så skal du tro, at jeg skal kværke dig, dit dumme svindt. Det her, det er helt gak. Som sagt, der er over 100 af den slags breve her. Det er, at Lorentzen, han fik faktisk også over 200 breve. Det vil sige, at han fik dem ikke selv. Dem to fængselsvæsen og politiet. Det her udbryder kongen herr Lorentzen Horsens Jailhouse, politistat Danmark. Det er ham finden igen, ikke? Ja. Han skriver her bagpå, something rotten in the state of Denmark, Shakespeare, England. Jeg ved ikke, det er helt ud af proportioner, det her, ikke? Han sætter det også anbefalt for at være sikker på, at det kommer frem. Herr udbryder kongen herr Lorentzen Horsens Prison, politistat Danmark, anbefalet brev privat.
Det, så er der en anden idiot, der har klippet frimærket af, som ikke kan se, hvad der er kostet. Det er lidt ærgerligt. Han får faktisk, som sagt, 200 breve, men der er 80 af dem, 80-90 af dem, de er stadigvæk båndlagt. Det er for kvinder, som tilbyder ham ægteskab og andre ydelser. Og så jeg spurgte dem ikke ret på at se dem, men det må jeg ikke, fordi det er med navns nævnelse. Og de kan stadigvæk med navn og adresse, det vil sige, det er ikke sikkert, at kvinderne lever endnu, men deres efterkommere kan leve på adressen endnu. Derfor er de båndlagt som personfølsomme oplysninger. Men der var en, der skrev til ham, han ønsker ham alt held og lykke i fremtiden, og husk, herr Lorentzen, der er altid et lys for enden af tunnelen. Det synes jeg, der er helt godt skrevet, ikke? Han bliver prøveløsladt den 21. december 1954. Hvorfor løber han kun ud til Ølsted? Han kunne løbe tilbage til Vejle og et muligt andre steder og gå på restaurant. Det plejer han altid at gøre. Men den her gang løber han kun til Ølsted og gemmer sig 4 kilometer fra fængslet. Det gør han med velberåget hu, fordi den her gang er det slet ikke meningen, at han vil flygte. Den her gang vil han bare vise, hvor der er en vilje, der er også en vej. Derfor gemmer han sig derud. Og jo tættere på fængslet han bliver anholdt, jo mere til grin blev fængselsvæsenet, jo mere til grin blev politiet. Det var sådan set det, der var hele hans ærne i det her. Det betød også, at han fik jo en sympati ud over alle grænser. Og havde den jo faktisk mange helt op igennem, til han dør faktisk. Som sagt bliver han prøveløsladt den 21. december fra den der forvaringsdom, som jo er tidsubestemt. Man mener nu, han opførte sig så godt så længe og ikke forsøgt at stikke af siden 49 altså. Så han bliver løsladt, og så bliver han faktisk gift med en pige. Det hedder Lone, hans kusine. Han har faktisk været gift med en gang før. Jeg kom til at sige, at han ikke havde været gift. Det passer ikke. Men han blev gift med Lone igen. Han lover hende nemlig, nu skal det være slut med alt det her forbryderi. Nu bliver jeg gået hjem, og så vil jeg være en ordentlig mand og leve ordentligt. Og han får en lejlighed, jeg tror det var på Østerbro, over i Aarhusgade, i sådan en baggårdslejlighed. Og han får også et job, som han får først noget job ved en blomsterbinder, hvor han laver lidt, og han har også nogle løsladelsespenge og sådan noget. Så en dag han er inde på en slagterbutik ude på Nørrebro, så dengang der skulle han tage for 50 øre leverpostej. Det kunne man dengang, det er før Stryen svigt, det er ødelagt. Ja. Og så siger slagterspenge, det bliver lige 50 øre her. Åh, her siger Lorentzen. Jeg har sørget med glemt min pung hjemme. Jeg kunne vel ikke få det skrevet til på fredag. Det kan de godt have været deres navn. Karl August Lorentzen. Der tabte alle svendende knive og strygestål, og alle koner og kunder vender sig om og siger med en og samme mund, er det dem? Kan de ikke fortælle om det gang, de stak af fra Horsens statsfængsel? Så man har stået inde i butikken og fortælle om sin historie en gang til. Det synes han var noget irriterende. Derfor tager han nu navneforandring. Han tog navneforandring til, han fik beholdt sit fornavn, til Karl August Kent Mand. Kent Mand, hvis ikke det er forfængelighed, så ved jeg ikke, hvad det er. På et tidspunkt kan han ikke få sine indtægter til at passe til sine udgifter. Det ved jeg ikke, om nogen af jer nogensinde har prøvet sådan noget. Ikke? Han mente også, at sådan noget som en husleje, det var en uforudset udgift. Og det er klart, så skal det ligesom gå galt, ikke? Så på et tidspunkt, der fik han godt lige at gå på restaurant, og så manglede han jo penge, så lavede han nogle indbrud, og til sidst blev han simpelthen anholdt. Og det ender så med, at han ryger tilbage til fængslet. Det er ikke for engang en dom. Han skal bare genoptage sin prøveløsladelse. Når man bliver prøveløsladt, hvis ikke man i den der, drevvis et par år, hvor man er prøveløsladt, hvis man den periode laver nyt, så bliver man bare genindsat til afsoning. Og han sad jo på en tidsubestemt straf. Han kom ind igen den 24. januar 1956. Det er ikke fordi, det er så lang tid, han er ude. Det er billedet derfra, hvor han bliver indsat igen. Han arbejder i skrædderiet og hjælper forskellige ting. Og den 1. juni 1958, skal lige passe på tiden her. 1. juni 1958, det er en lørdag, det hjælper han en medfange, som er kirketjener op i fængselskirken, med at gøre rent op i kirken. Der får han et ildebefindende og falder om på gulvet. Medfangen får fat i en fængselsbetjent, så låser de ham sammen, indtil de kommer ned på sygeafdelingen. Og der møder der en sygeplejerske, det her frøken Christensen, nede. Hun kan konstatere, at manden han er død. Men da hun er sygeplejerske, må hun ikke udtale sig om den slags ting. Så hun ringer efter en ambulance, som kører ham på Horsens sygehus, hvor en læge kan konstatere akkurat det samme. Men de kan lidt mere på sygehus, de kan opdosere jo. Og så finder de ud, at han har fået en blodprop i lungen, som er dødelig. Hans kone, Lona, hun beslutter,
at ham, som har tilbragt så mange år i Horsens, han skal begraves fra fængselskirken. Han er som den første og den eneste nogensinde bliver han begravet fra fængselskirken. Der er mange fanger, der døde i tidens løb i fængsel. Der er også mange, der vælger at tage deres eget liv. Men fælles for dem er, at de bliver ført hjem til deres hjemsovn. Men altså, han har haft hele sit liv her stort set. Så han bliver begravet fra fængselskirken. Jeg måtte ikke være med til begravelsen, eller mindehøjtideligheden. Så jeg fik lov til at stå nede i forgården, hvor rustvognen var kørt ind. Fangerne var ca. 50-60 fanger med til mindehøjtideligheden. De får lov til at følge ham med ned til rustvognen og skubber hans kiste ind. Da så står de omkring rustvognen og synger altid frejligt. Ikke sådan med et mandsbrøl, men lige så pianissimo. Da de er færdige med det, så er der en mand, der bryder igennem dem alle sammen og går hen til kisten. Det er den mand, der kommer til at sidde længst tid i dansk fængsel nogensinde. Han kommer til at sidde inde i 67 år, inden han kom ud. 67 år! Han hed Mozart Lindberg. Han var ham, der stjal en præst nede i Gram i sin tid. I 38. Han havde lært en masse andre narstrøjer først. Men altså, han har kendt Lorentzen altid jo. Stiller han sig op, og så siger han, vi vil godt have fulgt dig det sidste stykke, men vi må ikke. Og så lukker han simpelthen rustvognen, og så kører rustvognen ud her ved porten. Og ned på den yderste port, der er gamle porten, og Thomsen lukker døren op. Og da rustvognen glider forbi, så gør han honnør. Det er første og eneste gang, jeg har set en fængselsbetjent gøre honnør for en fange. Men okay, han var død. Så blev han begravet op på noget, der hed Horsens Vestre Kirkegård. Jeg har en udskrift af kirkebogen fra fængslet. Døde af mandskøn, det er et mandsfængsel jo. Han er den første, der bliver begravet fra fængselskirken. Han dør 1. juni 58 i statsfængslets sygeafdeling Horsens. Og så står der her, mindehøjtideligheden i statsfængslets kirke og jordpåkastelse i Vestermarkens Kirkegård Horsens den 4. 6. Og han hedder Karl August Kentmann, tidligere Lorentzen. Se, min far han dør i 1985, i november 85. Han begraver vi også på Horsens Vestre Kirkegård. Og da vi har gjort det, der tændte jeg en smøg, dengang røg som vild og vanvittig. Så gik jeg en tur rundt på kirkegården. Og pludselig så står jeg foran en gravsten, hvor der står Karl August Kentmann. Så tænkte jeg, nå, så skal de nok mødes igen. Hvis der kan han have stukket af derfra også.